Det fantastiske ved et Ignite er jo, at man kan tale om det, man brænder for, er passioneret, og der er jeg lidt nørdet og har blockchain-etik. Og hvad er det? Ja, det handler om, hvilke værdier, hvilke principper, vi bygger ind i fremtidens teknologi, blockchain. Bitcoin. Vi bliver lige nødt til at starte et sted, som vi alle sammen kan referere til. Den digitale valuta, som har stjålet alle overskrifter for den revolutionerende teknologi, jeg vil tale om. I bund og grund, så har det her gjort rigtig mange mennesker enormt rige, fordi det er penge uden en mellemmand. Bitcoin er en institution, også kaldet en kryptovaluta, som har muliggjort betalingen mellem individer uden en mellemmand, uden en bank, men også med en masse andre skyggesider. Herefter er Ethereum kommet frem, og Ethereum har gjort blockchain-universet endnu mere interessant. For bortset fra, eller udover bare at være en cryptocurrency, er Ethereum også et sted, en protokol, som applikationer kan bygge ovenpå. Og nu bliver det spændende. Fordi de her apps, som vi alle sammen kender fra vores mobiltelefoner, og som vi nok ved, gjorde smartphone meget revolutionerende i forhold til den Nokia, vi gik og bare rundt på, det er det, der også kommer til at gøre blockchain-universet enormt interessant. Og så er der det decentrale aspekt i det her. Det skal I forestille jer at være en masse Google Sheets, der har en redigeringshistorik, så når det er ændret et sted, så er det automatisk kopieret over et andet sted. Og den database, den gemmes hos hver enkelt, der har det her sheet. Og så ligesom når vi er ude at handle og får en kvittering, ja, så selvom noget har været tastet ind, men er taget fra, så er det blevet tilføjet. Blockchain er uforanderligt, det vil sige alt, der er sket, er låst. Altså en låst redigeringshistorik. Og det gør, at valideringen af transaktioner, af ejerskab, den historik er enormt effektiv at have på en blockchain. Og ja, senest, der kender I jo nok det her billede. Og hvis ikke I ved, hvad billedet er fra, så har I nok hørt om Champions League-finalen, hvor flere tusind Liverpool-fans måtte vente ude foran stadion. Det kunne være undgået ved, at alle havde haft deres billetter på en blockchain, så man kunne sikre historikken og ikke falske billetter. Og nu ved I, at det handler om blockchain. Så lad mig da bare sige, at blockchain er det femte disruptive computerparadigme. Og det er ikke ret lang tid siden, at jeg tænkte, hvad fanden er et computerparadigme? Og det forstår jeg sådan set godt. De tre seneste, altså nummer 2, 3 og 4, dem kender I, fordi det, den personlige computer, det er modem, altså internettet, og så er det de sociale medier. Det er nummer 2, 3 og 4, hvor blockchain er det femte. Og det har været kendetegnet ved dem alle sammen, at det har været den vilde vest, når det har handlet om sikkerhed, privatliv og demokrati i de første rigtig mange år. Og derfor er blockchain-etik enormt essentielt at få ind allerede før, at det er udbredt og relevant. En af de ting, man kan diskutere, det er konsensusmekanismen. Det er det, der gør, at I blockchains protokol kan verificere, og det er ligesom hele netværkets skelet. Det kan man gå ind fra politisk side og diskutere, og nogen vil også regulere det. Senest i EU, hvor man altså har prøvet at forbyde den konsensusmekanisme, der hedder proof of work, som Bitcoin bygger på, the grand old man. Og det er altså her, hvor lovgivning og etik med regulering, lovgivning og udvikling krydser den teknologi. EPSI, European Blockchain Service Infrastructure, et enormt spændende projekt, som gør den her teknologi fra the dark web til the mainstream net, altså med politisk blåstempling. Og hvis I ser blockchain som skinnerne, så forestiller jeg de ting, der kommer til at køre på dem som tog, det værende penge, applikationer, kvitteringer og organisationer. Decentrale, autonome organisationer. Enormt spændende. Og det her buzzword, dem kender I helt klart også. AI, IoT og blockchain. The power of three. Når de tre bliver kombineret, så vi har en hjerne, vi har en masse sensor, og så har vi hukommelsen i blockchain. Men Danmark er udenfor. Danmark er ikke med i nogen internationale samarbejde, har ikke nogen investeringer, og når det kommer til EPSI-projektet i EU, ja, så har man sagt, det vil vi ikke være en del af. Så udviklingen fortsætter forbi os, og nu er vi blevet hægtet af. Vi står foran skinnerne, uden noget tog. Fremtiden venter på os, men hvor skal vi hen? Hvad er det for nogle principper? Hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil have ind i udviklingen? Det er vigtigt, at vi tager de snakke nu. Fordi blockchain skal ikke hjem. Den skal videre. Spørgsmålet er, om vi skal med. Og hermed så er ballet til Ignite åben. Tak for ordet, og jeg håber fortsat at kunne føre samtalen efter.